Så jeg vil gerne snakke så vi starter lige med at gå igennem loven, som hedder P gange V lig R gange N gange T, hvor vi så har, at P er trykket, målt i Pascal, og så har vi V, som er volumen i kubikmeter, N er antal mol, altså stofmængden, R er gaskonstanten, da det er en konstant, så er det altid det samme, og den er på 8,31 joule over mol gange Kelvin. Og så har vi til sidst temperaturen, som er 1 Kelvin. Eller som er målt i Kelvin, undskyld. Vi har 2 forsøg. Det ene er med Boyles lov, hvor vi gerne vil finde gaskonstanten. Og i Boyles lov er temperaturen konstant, og V og P er omvendt proportional. Så når volumen bliver formindsket, så bliver trykket større. Og det kan man blandt andet se i en ballon. Hvis du trykker på en ballon og formindsker volumen, så vil ballonen blive mere spændt. Og derved kan man jo så se, at trykket bliver større. Og det er jo så lidt det samme, vi gør i det her forsøg. Her har vi en sprøjte, som har en volumen på 20 ml. Og det er så den, vi vil formindske. Så det er vores uafhængige variabel. Det er volumen. Og så har vi, at trykket er vores afhængige variabel, så det bliver y. Fordi den ligesom afhænger af, hvad volumen er. Så sprøjten er sat til trykmåleren, som er sat til dataopsamleren, som er sat til computeren, som er inde på Loggerpro. Loggerpro noterer så trykket ned, når vi ligesom begynder at formindske volumen, og det gør vi med 2 ml gangen. Her har jeg skrevet fremgangsmåden op. Altså, man stiller det op, man tjekker, det virker, man begynder, og så begynder man at formindske milliliter, eller volumen, indtil der er 10 ml tilbage. Som sagt vil vi jo gerne finde gaskonstanten, så derved skal gaskonstanten være hældningskoefficienten, altså A, fordi A også er en konstant. Og som jeg tidligere nævnte, så er volumen x, og trykket er y. Vi vil gerne have, at formlen ser sådan her ud. Men da den jo så sådan der ud, så skal vi jo lige starte med at have fjernet v fra y-siden. Så vi dividerer med v på begge sider. Og så står der p lig n gange r gange t over v. Og det kan man så også skrive så n gange r gange t gange 1 over v. Og det skal være 1 over v, fordi vi jo dividerer med v. Og så hvis vi gerne vil have a, finde r, så skal r være a-værdien. Så derved plotter vi n gange t gange 1 over v som x. Yes. Vi starter dog lige med at plotte p over v. Bare p er v, undskyld. Og som man kan se på formlen, så er det jo ikke helt sådan det gør, da den jo helst skulle have p af 1 af v. På grund af den måde formlen er på. Men når vi plotter p af volumen, altså trykker volumen, så ser grafen sådan her ud. Altså vi starter med at have volumen, som er i milliliter. Derved laver vi det om til SI-enheden, som er kubikmeter. Og så plotter vi trykket på y-aksen, og så kan vi se, at vi har en lineær graf, der ligesom går nedad. Som er ret off. Så derved, hvis man skal tjekke for volumen, så skal man plotte p af 1 over v. Men vi vil jo stadigvæk gerne finde gaskonstanten, så derved plotter vi p af n gange t over v, som der står her. Og så bliver r alene a-værdien, og derved gaskonstanten. Så jeg har indskrevet vores målinger, så vi har volumen, der går ned, formindskes med 2, og så ved start er jo så 20 ml, og så har vi nedskrevet trykket. Vi ved, at temperaturen er 293 Kelvin, da det er stuetemperatur, det er det, vi går efter. Og vi har udregnet stofmassen ved at sige, at vi har 24 liter til 1 mol, og da vi har 20 ml, så har vi 0,0008, altså 0,2 divideret 24. Og det kan vi jo så gange sammen, altså n gange t, for at få den første del af vores x-værdier. Men så skal vi også have ganget det med
1 over v, så det gør vi så her. N gange T gange 1 over v. Og så har vi jo som sagt stadigvæk trykket i Pascal på y-aksen. Og så får vi den her smukke graf, som ser lidt mere normal ud. Hvor vi har gaskonstanten alene, som kommer til at blive 5,2 cirka. Og det er stadigvæk en del under 8,31, som jo så er den rigtige gaskonstant. Men det kan jo så blandt andet være på grund af, at, at det ikke har været helt tæt. Altså sprøjten og resten har ikke siddet helt sammen. Eller at vi simpelthen ikke har kunne skrive ned hurtigt nok, hvad det er, trykket har været på, og der er noget at forsvinde lidt og noget. Men det var det første forsøg, og så har vi et med Gay-Lussac's første lov, hvor vi har en opstilling, som vist på billedet her. Her har vi en elkedel, som ligesom skal regulere temperaturen, og så nede i den har vi en lukket beholder, og den er lukket for at holde på trykket, så trykket er den samme, fordi vi her varierer på tryk og temperatur. Det er så tilkoblet en trykmåler, en dataopsamler, en computer med log og brug. Igen har jeg skrevet vores forsøg op, så man jo så først stiller det op, tjekker at log og brug fungerer, og så samler man så ligesom dataen. Og man kan jo så se, at temperaturen er proportional med trykket, fordi at når temperaturen bliver højere, så bliver trykket også højere. Og temperaturen er den uafhængige variabel, og og P er den afhængige variabel. Så har vi skrevet dataene op. Der var jo en hel del data. Det er altså bare lidt lille udkast af det. Så vi har temperaturen her, og trykket i kilopascal herover. Temperaturen skal jo i Kelvin, så det får vi så lige lavet om til Kelvin, og Pascal skal jo så også lige gå fra kilopascal til Pascal, og et kilo er jo 1000. Så plotter vi det, og så får vi den her graf, der viser, at hældningskoefficienten er 458,44, og det betyder, at vi har jo plottet P af T lige R gange N over V gange T, hvor T er X, og R gange N over V er vores A-værdi. Så derved for at finde gaskonstanten alene, så skal vi have divideret hældningskoefficienten med N divideret over V, som jeg så har gjort her. Hvor vi kan se, at hældningskoefficienten divideret med stofmængden divideret med volumen, det giver de her 11, hvilket stadigvæk er højere end den normale gaskonstant, hvilket jo så kan være på grund af forskellige fejlkilder med, at temperaturen, at der er noget af temperaturen, der simpelthen ikke er, at der er forsvundet, eller låget ikke har været lukket ordentligt, eller vi igen ikke har fået skrevet ned hurtigt nok. Og så har vi beregnet det absolutte nulpunkt med samme graf. Det er så derfor, den er forlænget så meget. Og her har vi sat trykket lige 0, som man kan se her. Og så har vi altså fået, at det absolutte nulpunkt er 61 Kelvin, hvilket er meget usandsynligt, fordi det jo egentlig skulle være 0. Så der er noget her, der er gået galt. Men vores gaskonstant passer jo heller ikke helt med, hvad den skulle have været. Ja, det var, hvad jeg havde.